mens de har korresponderet omkring bogen, så har jeg ændret armens retning og bøjning et par gange. Og så endt med det her. Det synes jeg passer meget godt. Jeg tror, vi som mennesker har en masse barriere for at beskytte os mod mulige påvirkninger udefra. Eller filtre. Og hvis man kan omgå de filtre på en eller anden vis, så har man adgang til helt ind. Og det er også en af grundene til, at det er porcelænsfiguren, der er mit foretrukne emne lige i øjeblikket. Fordi der forventer vi altså ikke noget skidt af. Det er en god og tryg og sikker verden, som den typisk afbilleder. Og så har man nemlig lagt de der filtre fra sig. Så på den måde er det et overraskelsesangreb. Der er faktisk et problem her, fordi lige nu kan han ikke stå, fordi hovedet bliver for tungt. Det ændrer tyngdepunktet. Så der skal underbenet rettes ud til at gå ned. Sådan der. Og så passer det også med, at foden er under hans hoved. Jeg er ikke vild med, at jeg skulle pilpe benet lige nu, fordi den er ret tør. Så det vil lige kræve sin mand at få sat tingene ordentligt sammen igen. Jeg kan faktisk give ham lidt utålmod i stedet for. Yes. Ja, det jeg så vil nu, eller skal nu, er at gøre figuren her færdig. Især polere, eller retuschere alle samlingerne her. Og det her er sådan en relativt hård kunststofpensel. Skal jeg så være sikker på, at deres retning er rigtig. Det synes jeg, de er her.